Hej alle sammen, og velkommen til Solsikkegårdens ridelejr sommer 2017. I år der har vi mange flere deltagere med, og en meget mere stram planlægning, eller en meget mere præcis planlægning. Så vi håber på, at det kan blive en mega god og mega fantastisk ridelejr i år. Plus, vi havde jo en ridelejr sidste år, som der fik rigtig, rigtig meget god respons, så det håber vi selvfølgelig også på at få i år. Vores ridelejr i år er over 4 dage, og jeg har fået en hjælper med i år, så vi kan have mange flere fede aktiviteter, hvor nu når vi ligesom er 2, så vi kan holde lidt mere øje med, hvad I laver osv. Så i dag, der har vi en masse forskellige på programmet. Vi skal blandt andet have uddelt nogle heste og uddelt nogle hold, som vi skal have til at starte med. Og så skal vi også sige hej til 2 af vores nyeste gæster. Den første gæst, det er dig, Mette. Du har været her før, men du skiftede over til en anden rideskole i en anden by, hvor de havde lidt mere sådan konkurrencepræget heste. Og du vil så rigtig, rigtig gerne være med i år, så tusind tak for det. Den næste nye, der er kommet, det er nemlig Eline. Velkommen Eline, vi er mega glade for, at du vil være med, og at du har hørt om vores lille rideskole, og vi håber selvfølgelig, at du vil fortsætte efterfølgende. Så det håber vi selvfølgelig på, og velkommen til jer begge to. Så det første, vi skal nu, det er, at vi skal uddele hestene, men først vil vi lige sige vores navne, så I ligesom kender. Jeg hedder Maria, og jeg hedder Anna, så nu må I meget gerne sige, hvad I hedder. Hej, jeg hedder Maja. Hej, jeg hedder Stephanie. Hej, jeg hedder Emma. Hej, jeg hedder Marie. Hej, jeg hedder Cecilie. Hej, jeg hedder Sofie. Hej, jeg hedder Louise. Hej, jeg hedder Eline. Hej, jeg hedder Maja. Hej, jeg hedder Frederikke. Super, tusind tak skal I have. Så nu der vil vi gå i gang med at uddele hestene til jer. I får hver 2 heste, da vi skal en masse forskellige aktiviteter i løbet af dagene, og derfor synes jeg, det vil være synd for den ene hest at skulle lave virkelig, virkelig meget, så derfor har vi valgt, at vi igen i år uddeler 2 heste til hver. Cecilie får Basse og Sunny. Sofie får Beauty og Glory. Maja får Pippi og Moonlight. Frederikke får Prins og Mia Maj. Marie får Mille og Misty. Emma får Mango og Harry. Louise får Mia og Jessie. Stephanie får Bølle og Frederik. Eline får Fifi og Emeline. Mette får Lady og Brownie. Okay, så nu da vi har fået uddelt 2 heste til jer hver, så skal vi have inddelt jer i 2 forskellige hold, og det med Maria lige sige. Okay, så første hold det er Cecilie, Maja, Marie, Sofie og Frederikke. Og hold 2 det er Emma, Stephanie, Louise, Eline og Mette. Okay, så nu der tror jeg faktisk, vi er ved at have styr på det meste af det praktiske. Vi har valgt, at I skal sove inde i den store stald i år, hvor de fleste af rideskolehestene går i Spiltorv. Så der er mest plads derinde, i stedet for at vi skal sove i telt, da vi kan sikre, at det ikke regner om natten. Så, yes. Men nu skal vi i gang med den første aktivitet, og det vi skal nu, det er strilekonkurrence. Så den her strilekonkurrence har vi valgt, at de skal være 2 og 2 sammen, hvor I så skal blive enige om, hvilken en af jeres heste I vil tage. Så I er 2 og 2, der deles om en hest, for at vi ikke skal vælge imellem så mange vindere. Så der er selvfølgelig en vinder, og I må tage blomster og blade og alt, hvad I finder til at pynte hestene med, ellers bare strile dem, og så finder vi så en vinder, og vi har valgt, hvem der skal være 2 og 2 sammen, så det må vi lige sige. Okay, de 2 og 2 hold, de er således, at Cecilie og Maja skal være sammen på et hold, Sofie og Stephanie skal være sammen på et hold, Frederikke og Maria er sammen på et hold, Mette og Louise er sammen på et hold, og Eline og Emma er sammen på et hold. I skal huske, at det her ikke har noget med de hold at gøre, vi lige har uddelt, fordi vi finder selvfølgelig en vinder af hvilket hold, der har vundet, så derfor samler vi point til det hold, der så kan vinde til sidst på den her ridelejr. Men I skal huske, at her der er der kun én vinder, og det er de 2 og 2 sammen. Her er der ikke nogen holdpoint. Så her gælder det ikke om, at man er delt op i de der hold, vi lige har udgivet, hvor I er mange på, men det gælder mere om, at man vinder 2 og 2 sammen. Så nu der skal I blive enige om, hvilken en af jeres heste I vil tage. Husk, I kun skal have en hest per 2 mænd. Og så kan I bare finde et sted henne ved hegnet, eller inde i stallene, eller sådan noget, hvor I vil strile. Og I må ikke begynde at strile, inden vi siger start. Godt så. Vi siger 3, 2, 1, start. Jeg skynder mig at finde blomster. Stril. Jeg er det ud at finde nogle blade. Skal jeg tage hovene?
Ja, det kan du godt, så tager jeg krummen. Jeg lægger hvid bandage på. Så er tiden gået, piger. Vær venlig at lægge jeres striler. Hold da op. Milla har godt nok fået en masse fine flætninger, og hvor er hun fin med blomster i manen og det hele. Super godt klaret, piger. Og Beauty er godt nok også blevet fin, var med blomster i halen og flettet og det hele. Hvor er hun fin, piger. Og her var der sådan en blade i manen og halen. Var det mega flot, piger. Wow, piger, var Harry godt nok også blevet fin. Var jeg rigtig for ham til at se rigtig flot ud. Wow, Brownie skinner helt med rosenknopper og flettet hale og hvide bandager og det hele. Super flot, piger. Nu er vi klar til at afsløre vinderen. Det har været rigtig, rigtig svært at vælge, fordi alle heste er så flotte. Men vi har valgt, at Mille, hun har vundet. Yay, sådan Frederikke. Og til vinderne er der en plade chokolade. Værsgo, piger. Tusind tak. Nu der skal vi så have en lille bitte smule agility, og der skal vi have en lille bitte smule agility, inden vi skal have aftensmad og sige godnat til hestene og have lidt aftenaktiviteter. Og vi laver 2 baner med det samme indhold, hvor det er, at I kommer 2 ind på banen af gangen, for at der ikke bliver for mange. Derfor har vi lavet 2 baner, for at det kommer til at gå lidt hurtigere. I skal bare komme 2 og 2 ind sammen med den, som I lige har været på hold sammen med her til strilerkonkurrencen. Og der skal I så vælge en af jeres heste, som I synes, der kunne være god til agility, og som I gerne vil prøve at lave agility med. Så har vi fået der de 2 agility-baner, og nu vil jeg lige vise jer, hvordan det foregår. I starter med at komme ind i det her slags L, hvor I går ind her. Så går I herhen, og så skal I se, om I kan få bakket hesten ud igen. Så går I så over den her mur, og der må I selv bestemme, om I vil gøre det i trav, eller om I vil gøre det i skridt. Så går I over til det her lille rosenbusk, hvor det er, at I skal kunne stille hesten på den ene side, og slippe hesten, og så skal I kunne gå op på den anden side, og så skal I se, om I kan få hesten til at lade være med at følge med jer. Og det sidste der skal I så prøve at gå over den her måtte, hvor I kan prøve det forskelligt med at bakke over og prøve at stille den inde på, og ellers bakke over den. Vi har lavet den her bane over til de store heste, og så har vi lavet den her over til de lidt mindre heste. De første, der starter på den store bane, det er Cecilia og Maja, og på den lille bane er det Sofie og Stephanie. Det er ikke 10. Kom, bakke. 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 Det er ikke 10. Okay, Basse, stå der. Det er ikke 10. Kom, Mikey. Kom, Clary. Det er ikke 10. Kom, bakke. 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 Super. Kan du stå der, Clary? Så går jeg på den anden side. Ja, stop, Clary. Stop, Clary. Det er ikke 10. Clary. Det er okay. Kom. Det er ikke 10, Clary. Super. Kom, bak. Kom, bak. Det er 10. Kom. Bak. Det er 10. Kan du bestemme her? Ja, stop. Det er ikke 10. Rolig. Kom. Det er ikke 10. Kom. Det er ikke 10. Kom, Bille. Det er ikke 10. Kom, bak. Kom, bak. Det er ikke 10. Kan du stå her, Bille? Det er ikke 10. Kom, Bille. Det er okay. Kom. Det er ikke 10. Super.
Så har alle der igennem, og I har alle sammen klaret det mega super godt. Så nu der skal vi til at have noget aftensmad, og så skal vi på en lille aftentur. Og efter så skal vi faktisk i seng. Så er vi klar til at ride. Hvis I ikke er trygge ved at ride uden sæder, så kommer jeg bare lige og siger det, piger. Rigtig hyggelig tur, så tak for den tur, piger, og tak for i dag. Jeg glæder mig sindssygt meget til i morgen. Kan I sove godt, piger? Godnat, vi ses. Inden jeg lige slutter helt, vil jeg gerne lige sige tusind tak, fordi du gad se med den her video. Jeg har brugt sindssygt lang tid på at lave den her video, så jeg håber virkelig, du kunne lide den, da jeg har brugt flere timer på at lave den. Men ja, tusind tak, hvis du gad at se med i den her video. Husk at like, abonnere og gerne smide en kommentar. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej hej.